Hvorfor har vi aldrig nogensinde fået det læst? At tage os i jagt for ham i rig. Der kommer en tjek. Og der var en eller anden også. Du skal have pavillon, skal vi få. Nej, jeg har pavillon. Og efter pavillon, og efter er det dig. Det er stående, hvor jeg er. Ja. Det er stående, hvor jeg er. Lige præcis. Den kunne ikke spille, fordi det var det der plastik. Åh, det er derfor. Værsgo. Det keder jeg. Og mange tak til en god standard 3. A-pigerne og en enkelt 3.